Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille Car Dealership Tycoon. Og jeg er faktisk lige i gang med at flyve. Det er meget sweaty. Jeg flyver lige herop, mens der er nogen der kører i bil dernede. Så ja. Det er Car Dealership Tycoon, men man flyver. Nu kan jeg bare mærke at jeg falder ned. Men ja. Så lad os bare komme i gang med videoen. Okay, så den første bil i den her video, hvor jeg viser alle VIP-tingene, så den første er Hyperlux Dayton SS, og den er lige her. Så den kan køre den kan køre 400, hvis du har pimpet den helt max. 458. Den har fin nok acceleration. 55 for at være præcis. Dens normale fart, som den har, sådan, når man bare kører, omkring 400 til 300. Se, nu kører jeg 460. Videre til den næste bil. Okay, og den anden er Hyperlux Dayton. Og den anden hed Hyperlux Dayton SS. Men det her det er bare uden SS. Så den har jeg faktisk ikke pimpet. Men den vil kunne køre meget hurtigt. Tror jeg har. Nej. Den vil kunne køre 397 med 43 acceleration. Plus turboen, som der vil være 52 plus 3, så 55. Og så bremserne, de er gode. 79 brake. Og så er der race tiresne, det er bare handling. Og så, ja. Videre til den næste. Okay, så det næste, det er et fly. Men som I lige kan se, så har den her og den anden bil, den har bagfinden-tingling. Hvad det nu hedder. Og så når man bremser, så bliver den lige op. Når man kører, så går den bare op. Helt automatisk. Ja, og den her har også fin acceleration. Den har 40. Og til flyet. Okay, og nu så er det tid til flyet. Vi flyet, altså. Men altså, den er også ekstremt skrald til at lette af. Altså, hvis jeg bare kører lidt forkert, så kommer jeg ikke til at kunne lette. Og så prøv at se det her. Altså, hvem vil bruge den her? Ja, men det er et VIP-fly. Den kan flyve 199 af det her. Knots på engelsk. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men ja. Det var så flyet. Videre til huset. Okay, så der er ikke sket noget med flyet, men ja. Nå, det her det er VIP Mansionet. Man kan vælge farver. Alle de farver man kan vælge. Og så er der en garage. Rigtig fin. Man kan åbne porten. Man kan åbne alle døre. Der er en pool. Fin pool. Så er der badeværelse hernede. Og så er der stue. Man kan ikke rigtig gøre noget herinde. Eller køkken. Så er der værelse. Og endnu et værelse. Der er nogle værelser. Så er der en balkon. Med udsigt. Over ingenting. Så er der en lille stue. Så er der endnu et værelse. Med tøjskab. Og endnu en balkon.
hvor man kan kigge på solopgangen, som ikke er der. Så er der endnu et rum, værelse. Og så er der toilet. Og spa ting. Og så er der en værelse. Det store værelse med et nødskab. Og fjernsyn. Ja. Og det var VIP-huset. Og den sidste ting er Tycoon farver, hvor man kan skifte farverne. Det er også med VIP. Det er så herovre i Special. Og så kan man skifte alt. Farven. Og navnet på sin Tycoon. Og farven. Ja, nu tror jeg så ikke lige, der er et navnskilt derovre. Og så kan man skifte Tycoonen, men det er så ikke. Det kan man så på alle. Og ja, det var så det her fra denne video. Hvis du kunne lide videoen, så husk at like og subscribe. Men hvis I gerne vil se mere af det her spil, så må I gerne smide en like. Car Dealership Tycoon. Så ja, vi ses bare i næste video. Hej.